Hej og velkommen til Ron 1318's kanal. Ja, sorry. Men ja, det er sådan ikke på grund, der er sket noget spændende. Nej, og jeg vil lige fortælle, at jeg mangler at få installeret noget, ja, et optageprogram, så jeg også kan få lagt nogle game-videoer ud. Ja, sådan. Jeg bruger stadig webcam på grund af, at jeg ved ikke rigtig, om det er noget, jeg vil blive ved med, eller noget. Det håber jeg, eller ja, det er sådan. Og jeg bruger selvfølgelig headset, på grund af, jeg bruger webcam, og jeg ikke har sådan en mikrofon, der bare står. Og klokken den er, ja, hvad er klokken? Den er, ja, 12 minutter over 8. Så jeg nok er lidt ligeglad. Altså, om aftenen. Det er sådan. Ikke på grund af, der sker noget spændende. Jeg har, ja, jeg har sådan prøve at uploade sådan en gang om dagen ved cirka 8 tiden. Det prøver jeg jo selvfølgelig at overholde så vidt som muligt. Det er jo, ja, jeg håber sådan, I kommer til at kan lide mine videoer fremover. Skriv endelig i kommentaren, hvor jeg ved, jeg har et eller andet med at sige de samme ting igen og igen. Skriv endelig, hvis jeg gør det. Og håber I nyder min video. Hej.